Hej med jer. Jeg er Lotte. Nu er Totte og mig endelig kommet som film. Er vi? Ja! Det her er mit nye hus. Nå ja, og min nye lillebror. Mig og Bamse savner det høje hus. Der var altid nogen at lege med. Men måske der også er nogle søde børn her i kvarteret. Nej, jeg skal ikke have nogen nye venner. Hej Misser, hvor kom du fra? Hej, vent på mig. Hvem er du? Jeg hedder Lotte. Jeg hedder Totte. Vi leger fangelej, vil du være med? Du er sjov at lege med. Det er du også. Stop! Det må vi ikke lege med. Hvor er den? Vores hule. Du er ikke mig, du er dig. Du vil bestemme det hele. Nu er du ikke min bedste ven mere. Så er det sur på mig. Nej, vent. Hvad nu, hvis vi sagde, vi startede om? Okay.